Hej, mit navn er Morgan. Jeg spiller Oliver i ultraserien Base Boys. Jeg er lige stået op, men jeg står på sådan en luftmadras, fordi mit hus det er sådan pakket helt sammen. Der er helt tomt, fordi jeg skal flytte til USA. Det er sidste optag i dag på sæson 2 af Base Boys. Så den kan jeg bare lige vise jer, hvordan det foregår. Jeg missede lige min bus, så jeg kommer for sent. Ikke så godt. Jeg tror, der kommer en derovre. Nu er jeg ved det her by. Jeg skal skynde mig, fordi jeg er pisse forsinket. Værsgo. Nu er jeg ude i DR, og jeg skal ind og optage en scene nu. Jeg går på den her gang her. Se det der, den der Ramchang, det der Ramchang-mysteriet. Det der, de står oppe ved væggen. Jeg har fundet på en croissant. Det er der hernede. Og nu er Isa og Cecilia mødt. Jeg tror godt, du kunne lide at høre på mig, Smaske. Køb den der båd, og så har der den der ved siden af. Vi skal lige smøre, så var det ikke mig. Ja, det var Sigge og Isa. Nu er vi på sæt. Jeg kan lige vise jer på Jacobsens kælder. Der er lidt mørk, så jeg bruger lige min telefon til at lyse. Hver gang vi går ud, så skal vi bare herop. Så kan vi ikke gå længere. Sammen her. Ej, nu er vi faktisk op her. Hej. Der er nøglen, der sad i din vogn derude, og jeg ved, der var der endnu nok en, der kørte på den. Hvem er det? Det ved jeg ikke. Nå, en af mine kollegaer? Ja, det tror jeg. Det er ikke mig. Det var ikke nogen herfra? Nej, det var ikke mig, i hvert fald. Nu skal jeg se Frits kontor. Bag kulissen. Hvad sker der? Altså, fjerne det kamera, der går mok? Tak til Baseball sæson 2. Vi er færdige nu. Haha. Jeg tror, der er jordbær og sådan noget derude. Jeg skal lige pakke mine ting. Jeg håber, at jeg tager muligheden, hvis de kan få muligheden.